behøver ikke lukke dem der. Ikke før vi kommer længere ud. Det ligner sig selv, der. Hva? No problem, no. No problem? No problem. Only one more iPad, so. Hvad ligger der mere end det? Bare en iPad mere. Jeg siger, det er altid noget, der ikke var iPad Mini. Det er den gamle. Har vi det hele? Ja, det tror jeg. Fik hun lukket? Den der. Hva? Til vores spil. Nå ja. Flot den gule. Jeg tror, den slår ihjel. Yeah.
Hvad smager det af i det? Smager det af i det? Det der. Hey!